Det her, det er simpelthen, hvorfor at der er de ikke må optage facecam med jeres mobil. Fordi folk, de ringer til mig. Ah! Fuck! Det her, det dog godt. Luk døren. Løb. Nej, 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 nej! Stop med optag. Stop! Nej, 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 han kan ikke se mig. Han kan ikke se mig. Han kan ikke se mig. Er du klar? Ah! Jeg tror, at de dræbte mig, og det var ubehageligt og alt muligt andet. Lad os prøve at lave børne-tv. Smokey! Oh, shitty ass angel! Ah! Ah! Shit, pickle! Hey! Nøgle! Hey! Ah! Prøv at hoppe over på bordet, klar? Ja, nej, nej! Nej! Nej, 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 nej! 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 Oh fuck! Oh shit! Oh shit! Oh shit! Fuck it.